Hej derude. Velkommen til nogle Happy Wheels. Hej. Nå, lad os se. Nej, det er ikke godt det der. Sådan. Sådan der. Hvad skal vi tage? Hvad skal vi sige? Det er der. Den skal ikke røre ved den knap der. Det er herude, man gør det. Det er ikke, hvad det her. Nu tager vi. Jeg gør ingenting. Aha. Jeg lavede venstre så fejl. Exit til menu. You level replays. Haha. Fail. Stor fail. Nå, try shoot. Den prøver vi. Okay, jeg kan ikke huske controlsene. For jeg har aldrig rigtig spillet der. For mig armene. Dude. Kom så. Nej. Kan du... Tag. Come on. Main action. Edit. Okay. Control. Shift. Jeg tager den lige om igen, det tror jeg failede den lidt. Der. Sådan der. Ja, der. Den. Ej, det var dårligt det der. Jeg kan jo ikke nå de andre. Ej. Det skal der. Nej. Nej, nu gjorde jeg det igen. Og lige må jeg ønske lidt, fordi jeg kom til at rulle op og ned på min mus. Og det er den ikke så glad for. Sådan der. Menu. Den kan jeg ikke. Den er sgu for svær. Go man TV, yeah. Den tager den her. Shit. Jeg lever stadigvæk. Ja. Shit. Nej, okay, det gør nok ikke så lang tid mere. Yeah. Min hat. Yay. Nej, jeg kan ikke engang huske controlsene. Der ruller jeg faktisk ned der. Nå. NBA drunk. Shit. Shit. Nej, den er gået blok. Min blæser er gået mørk. Nej. Tror jeg lige, vi tager om igen. Nå. Nå, NBA. Nu kan jeg også få det. Shit. Hey, det er vel ikke en bane her, er det? Det er det ikke. Exit to menu. Nå, man kan åbenbart ikke rulle ned der. Yeah. Kill them all. Jeg vidste sådan en selskab. Jeg skal nok tage... ham her. Ja. Nej. Nej. Det kan vi ikke have. Jeg tror sgu lige at vælge en anden mand. Change charger. Tag ham her.
Ja, det går godt der. Nej, jeg er så fast. Nej, det gør ikke. Oj. Det må jeg gøre noget. Jeg er så fast. Kan man ikke hoppe med den her? Nej, det kunne man ikke. Nej. Den er tvært gennem mig. Nej, Superman! Og julemand! Så fast. Bak. Lad mig lige bakke lidt. Sådan der. Helt ærligt. Bakke lige igen. Flyvehop. Shit, hvad skete der? Vi klarer den. Kom sikkert i mål. Table. Det må være sjovt. Der er julemanden. Shit! Julemanden flyver! Shit. Der var godt nok kedelig. Self-mover? Eller, hvad så der? Mob? Jeg kan ikke læse, hvad der står. Det er ikke et ord, jeg kender til. Kan vi ikke få fed mand på havetraktor? Det larmer. Okay, det larmede alt for meget der. Den kan jeg ikke. Den har vi taget, den der, ikke? Tror jeg, vi har. Okay. Fail, det er sådan en af de der... fail. Den her. God. Hvordan er det nu? Det er den her. Nej, det... Ja! Woohoo! Vi sidder rigtig godt der, hva'? Det er tæt på. Ja, det er godt det der. Noget ramt familien. Jeg skal så skrue ned for det system, det der. Vent lige et øjeblik. Sådan der. Jeg tror, vi må nødt til at slå lyden fra, hvis vi skal gøre det. Fordi ja. Som... Nå, hvor var vi nået til? Vi er nået til, at vi lige har kastet nogen ned der. Løfter vi lige sværene lidt der. Ja, den der, det er godt det der. Godt pige. Nej. Ild ned. Fuck os. Nu kan vi klare den her. I kan sikkert godt, men jeg kan ikke. Hvad er sådan? No, you're gonna see it. Shit. Go away. What the heck? Shit. Nej. Så må vi med os frem som en eller anden spastiker. Wow, what the heck? Hvad er den langt den her gang? Jeg kan ikke komme videre, kan jeg? Nej, jeg bliver tilbage tilbage. Det er sgu da ikke sjovt. Hvis den skal være så tavlig. Sådan der. Arrow saving. Eller surviving. Sådan der. Det er nok... God. Kan vi vide, om vi kan sætte lyd til nu? Ja, det kan vi lige så godt. Der sker noget her. Shit, den lækker, det kan jeg ikke det her. Der var for mange der der. Vi tager en ny side. Ja, vi kan bare sige, det var alt for i dag. Hvad jeg havde til. Men tak fordi I gik med, og sådan noget. Skriv i comments, hvis jeg skal fortsætte. Så vil jeg nok gøre alligevel. Så ja, vi ses. See you later, alligators.